må jeg sige tak til jer alle tre, og fuld respekt for, hvad jeg har sagt. Og tidens jævner måske ikke en fuldstændig til grundskolen svar. Derfor må vi fortsætte den her debat. Jeg synes, det er en vigtig debat. Men må jeg også sige til jer alle tre, det kræver lige så meget mod, det kræver lige så meget eftertænksomhed, og det kræver lige så meget analyse at sige ja, som at sige nej. Jeg kan godt fortælle, at jeg har stemt for masser af lovforslag i det danske Folketing. Og der er rigtig mange af dem, jeg ikke kan huske. Men de gange, hvor jeg stemt for, at danske soldater skulle involvere sig i en krig, der kan jeg huske hver eneste gang. Jeg træffer jo ikke den her beslutning, fordi jeg gerne vil i krig. Jeg træffer ikke den her beslutning, fordi jeg synes, der er noget fedt med nogle kampfly, som flyver osv. Jeg træffer den her beslutning efter en nøje analyse, hvor jeres nøje analyse siger nej til det, men hvor min nøje analyse siger ja til det. Og du spørger, hvorfor skal vores unge deltage i det her? Svaret er, at verden er blevet så lille. Jeg siger bare til jer, at det vi så for nylig i Bruxelles, skulle der så lidt til, at det var gået så meget værre. Og jeg skal bare sige, at nogle af de efterretninger, vi har fået i det, vi har skrevet op efterfølgende, der var så mange andre mål, som stod for skud. Og det, man bare skal huske på her, det er, at når terrororganisationer bliver så store, at de kommer til at opføre sig som en stat, og der er Islamisk Stat nu. Jeg er godt klar over, at Islamisk Stat, de er nu så velorganiseret, at det er blevet deres egen fjende, fordi nu er der ovenikøbet blevet afsløret, eller lækket, en liste over det, der hedder foreign fighters, altså udlandske, blandt andet danske, som er kommet ned for at kæmpe sammen med ISIL, fordi de har brug for at vide, hvad deres blodtype er, om de siger ja til at være selvmordsbomber, om de gerne vil uddannes til det ene eller andet. Og derfor har vores efterretningsvæsen jo kunnet optravle nogle terrorgrupper som undervejs. Min pointe omkring det her, det er bare, det kan lyde meget nemt at sige nej til det, og så kan man synes, at så har man de rene hænder. Men undskyld alle tre, I må ikke misforstå det, jeg siger nu. Men konsekvensen kan måske af jeres nej være, at så er der nogle andre, det går så grueligt meget ud over. Og jeg bare citere nogle af de afsløringer, vi har fra, hvordan ISIL behandler civilbefolkningen i de områder, hvor de har magten. Eller de terrororganisationer, som de både føder og støtter, og sørger for at have kapacitet til at kunne også lave forfærdelig terror. Så det her kan vi godt, jeg kan ikke gøre det kortere som det her, men det fortjener egentlig meget mere, fordi jeg har respekt for synspunktet. Jeg håber bare, at I så også forstår, at mit ja til det her er ikke nogen nemt ja. Jeg er fuldstændig ved på, at det her kan få konsekvenser. Helt konkret til dig, så kan jeg sige, vi har haft en elendig veteranpolitik. Nok mest beskæmmende efter Balkan. Og der er så mange, som har lidt så meget. Jeg havde en fornøjelse, en fornøjelse, men jeg havde en oplysning, at jeg for ganske få uger siden var nede på vores veterancenter i Ringsted. Jeg vil sige, at vi har sat kraftigt ind i forhold til den, både i forhold til psykologisk udredning, i forhold til centre og hjælp osv., som de kan være på. Det kan sikkert stå meget bedre, fordi selvfølgelig skal vi tage hånd om både dem og deres familie, som kommer hjem. Men jeg kan både mærke på de tre spørgsmål og den eftertænksomhed, jeg kan se, når jeg kigger ud over her, at det er noget, vi skal bruge lejlighed til også at diskutere i fremtiden. Fordi, og det er så det sidste, jeg skal sige til noget, det her er så urolig verden, og der er så mange, som har både viljen, evnen og kapaciteten til fortsat at gøre det en urolig verden, at her er vi også nødt til at finde nogle måder og midler, så vi kan beskytte os selv og ganske almindelige danskere, som bare gerne vil fortsat kunne tage metroen eller afleve på en almindelig hverdag, hvor man ikke skal være bekymret for, at en almindelig hverdag, den ligner i Ragnarok, som vi sidst så det i Bruxelles. Tak for